Den ene af dem er ramt med skade. Ja, han skød mig! Push tilbage for os, push tilbage for os. Okay, Noodles. Noodle, det kunne være vildt, hvis du var god med den der, mand. Jeg sagde jo, at han ville dø, hvis jeg havde skravt. Ja, det er lidt sent, du får den. Ja, det er lidt dårligt. Så står nok bare og holder sådan smukke her. Altså, jeg er glad nok for, at han fik den så sent. Ellers var der ham, der var blevet skudt igennem muren. Og jeg er ret sikker på, at det der det er en 100% fade. Så det er nok mest med skinnen, der gør, tror jeg. Okay, sindssygt. Det er 100% fade. Jamen det er godt. Ja, det er faktisk det bedste. Lige hvad det her angår. Ja, type, selvfølgelig. Selvfølgelig, men hvad fuck er det der for noget? Okay. Fedt. Du er så vild, mand. Du er simpelthen en gud. Sidste er kotelet. He's dead. 10! Fuck, one connector, but he only has to win one. Hvor langt er Look out for connector. You cannot drop silent. I'm much more into Siska's combo than his. I don't like the yellow-black one. One was Con, bro. What the fuck? He's making so much noise. One was left side of the box. Nice. Maybe. Oh, that's so fucked. Whoa! What the fuck was that? I have never seen a guy kill two with that weapon. Gee, man. How about four? How the fuck did you shoot? Jeg er selvfølgelig pikkeren der. Fuck. En i et eller andet rum. Han siger noget. Død. En til over, en til over. Jeg har lige dræbt ham. Der er en mere med. Jeg dræber ham lige. Død. Nice. Så skal jeg nok have været sprunget. Counter-terrorists win. We shoot them, pursue them. Grenade out. De er ude væk. Død. Der er en her. Ej, hvor er det Nice. dårligt, mand. Det er ham der, han kan kun flyde og ramme mig med det samme i hovedet. En lang. Bomb has been planted. Med en volley om på den røde bil. Jamen er han her? Ja, det var han. Ja. Bare sådan en volley om på den røde bil. Ej, det er okay. Så giver jeg min position væk. Han så dig. Ikke. Han så det jo. Også første gang. Nej, men jeg har det her hegns effekt mod dem bare. Det skal sådan 2 igennem. Bare det der 10, der queuer det med for samtidig, synes jeg er imponerende, altså. Counter-terrorists. Ja, okay. Og Ace, det er en enkelt person. Fordi jeg I skal alle know, 5 være i live know. for at lave team Ace, Okay, men. han havde ikke armor. Jeg falder lidt tilbage her. Jeg one-shotter ham lige med en nade. Han var klokken instant, så det var... Ja. Nede for main. En CT vent, tror jeg. Der er en heaven. Ja, Okay. en død. One heaven. Go B, go B. I'm planting the bomb. Bomb has been planted.
burde være ramp. Ja. Terrorists win. Grenade out! I'm laying down some smoke. Smoke it. Vi er pack med her. Oh my. Terrorists